Goddag. Det du vil se på nu, det er en serie, som handler om højdepunkter af dansk retshistorie. Det er jo noget, man kan sidde og læse sig til. Men vi har valgt at præsentere det på en helt anden måde, nemlig ved at rejse rundt og gå rundt i Danmark og opleve vigtige steder, hvor retshistorien stadig lever. Jeg står her midt i København på et af faktisk Europas mest imponerende voldanlæg. Det hedder Kastellet. Alle kender det. Det er oprindeligt grundlagt i 1620'erne af Christian den 4. som et fæstningsanlæg i udkanten af København, men sådan rigtig udbygget blev det efter enevældens indførelse i 1660'erne og 70'erne. Der kom en hollænder til København, Ryse, senere adlet Rysensten, som var den, der stod for udbygningen af dette anlæg i den helt moderne franske stil. Frankrig var den store krigsmagt. Det var også her, man vidste at lave fæstningsarkitektur. Det er spændende i sig selv, men grunden til, at vi er her, det er, at der også er stor retshistorisk interesse knyttet netop til Kastellet. Og det hænger sammen med, at Kastellet, som jo var en fest vendt mod ydre fjender, men jo også for en enevælde, der netop havde konsolideret sig og måske kunne være usikker, også i en snæver vending, kunne virke truende eller i hvert fald advarende over for en befolkning, som kunne forestille sig ikke at være helt tilfreds med styret. Og så blev dette kastel, som altså var et militæranlæg, også benyttet som fængsel. Og vi skal i dag tale om tre af de fanger, som kom til Kastellet. Tre fanger, der alle dødsdømt. En af dem blev rent faktisk henrettet. De to af dem slap for henrettelsen. Hvis vi nu kigger ned her over anlægget, så ser vi en plads. Og hvis vi forestiller os, at det var den 6. juni 1676, så ville vi se, at her var stillet et skafot op. Bødlen stod med sin økse. Der lå en mand, der skulle henrettes. Det var den tidligere øverste embedsmand i landet. Rigskansleren var titlen. Griffenfeld var han blevet adlet. Nu var han igen degraderet. Det han oprindeligt var, Peder Schumacher, faktisk skaberen af en stor del af det enevældige apparat. Fra kongeloven over det administrative system, titlerne som greve og friherre og meget andet af det, der blev kendetegnet netop for opbygningen af enevælden. Men han havde været uforsigtig eller uheldig. Han var faktisk også lidt korrupt. Og i marts af 1676 blev han styrtet. En kommission blev nedsat. Han blev dømt for forræderi. For bestikkelse, salg af embeder. Han havde også fornærmet kongen, sagde han. Og der lå han så og skulle henrettes, indtil i sidste øjeblik en kurér kom og sagde, der er givet pardon. Han blev så ikke henrettet. Men det blev en anden, og den celle, hvor han sad, den skal vi ned og se. Og lidt senere, så vil vi også gå forbi det sted, hvor den tidligere Greffenfeldt, Peder Schumacher, kom til at tilbringe de første 4 år af en 22-årig fængselsstraf fra 1676 til 1698. Nu er vi på vej ned for at se fængslet, som blev indrettet her på Kastellet. Goddag. Jamen, goddag og velkommen til Statsfængslet fra 1725, hvor vi jo også har Struensees celle. Ja, skal vi gå ind og se til ham. Ja. Ja,
Jeg står her sammen med min gæst i dag, som er Niels Elsborg, formand for foreningen Kastellets Venner, og også kan vi sige en slags overfangevogter i det tidligere fængsel her i dag. Her hvor vi står nu er jo et historisk interessant sted, ja. Niels, ikke sandt? For hvor er det egentlig, vi står? Vi står i den celle, Struensee sad i et par dage efter, når han blev arresteret. Oprindeligt kom han ind hos kommandanten. Den her celle var oprindeligt en vagtstue for en officer, men den blev indrettet til Struensee i den forstand, at den er lidt isoleret fra de andre celler. Har ikke kontakt med det. Men det er den, han kom ind i. Den fik vi lavet, som den står nu, med de her plancher, til, når vi har vores rundvisning i Kastellet, der viser Struensees historie, den periode, han var i Kastellet, og den var jo ikke særlig lang. Men du står jo her lige ved siden af Struensee, ja. Og vi kan jo så lige minde om, altså, at i denne celle sad igen en af landets vigtigste mænd. Han havde gjort sig selv til det. Han hed Johann Friedrich Struensee, født i 1737 i Halle i Tyskland. Med sin familie kom han til Altona. Altona ligger ved siden af Hamburg og var en del af det danske rige. Her blev han en bekendt læge, og da Christian den 7., som jo mentalt var lidt svækket og ustabil, skulle på en rejse i Europa i 1768, så faldt valget på den rejselæge, man ville have med på Struensee. Og han rejste med kongen og fik en indflydelse på ham, kom med ham tilbage til København. Det er naturligvis klar over, at kongens mentale tilstand var meget dårlig, at dronningen også havde behov for selskab. Og ud af det kom der så en gradvis noget, der kom til at ligne en sammensværgelse, men altså resulterede i, at Struensee tog magten. Det gjorde han ved at afskedige det gehejmekonseil, det råd, som man havde, som ellers var det, som sammen med kongen diskuterede statens sager. Han gjorde sig selv til maître de requête, senere til kabinetsminister, og blev den, der så faktisk kom til at regere landet på den enkle måde, at han sådan set bestemte, hvad der skulle ske, og kunne man få kongen til at skrive ordre, så var det faktisk lov i landet. Det gav anledning til en del, som var meget godt. Man afskaffede i slutningen af 1771 struktur. Man fik, som vi også har talt om, da vi var i byretten, man fik oprettet en jurisdiktion for København. Man fik afskaffet dødsstraffen for tyveri. Man fik indrettet opfostringsanstalter, der kunne tage sig af børn, hvis forældre ikke kunne tage sig af dem. Man afskaffede straffen for uægteskabeligt samliv. Man fik en masse økonomiske regler, fik styr på embedsmænd, foretog besparelser rundt omkring. Meget af det var meget godt. Meget af det var mindre godt. Det hele gik vældig hurtigt, hestblæsende. Struensee var inspireret af en særlig form for oplysningsfilosofi, en det, vi kalder den materialistiske del, der i høj grad ikke var religiøst inspireret, så på her og nu, var nytteinspireret. Han var selv altså en vellystig person, der godt kunne lide livet og nydelsen, indledte et forhold til dronningen, og alt dette skabte jo også forargelse rundt omkring i København, og det var det, der ledte til, og så er vi her i cellen, at natten mellem den 16. og 17. januar 1772 blev han arresteret i sin seng efter et hofvalg, ført til denne celle. En kommission blev nedsat, som skulle undersøge hans forhold og dømme ham, og det endte med, at han i april blev dømt til døden for, og det var hovedanklagen, for at have tilegnet sig kongens enevældige magt. Det havde han også gjort. I kongeloven stod der, at det måtte man ikke. Der stod ikke, hvad straffen var, men straffen blev døden for det. Man vidste også, at han havde haft et forhold til dronningen. Det blev også anset for majestæts fornærmelse. Havde han ikke gjort det, havde han måske kunnet slippe med landsforvisning. Men
hans stilling var for dårlig. Han havde i for høj grad gjort sig upopulær. Man frygtede fortsat, at der kunne være en konspiration mellem ham og dronningen, for dronningen ville man dog ikke henrette. Hun var også blevet anholdt ved samme lejlighed, sendt til Kronborg. Hun kom fra England og blev forvist efter aftale med englænderne til byen Celle, som hørte under Hannover, som var det land, hvor det engelske kongehus stammede fra. Det hele endte med, at i april 1772 blev Struensee henrettet, og man fulgte her nøje den henrettelsesmåde, der var foreskrevet i danske lov. Først blev højre hånd afhugget, derefter blev hovedet afhugget, liget blev parteret og lagt på stejle. Og sammen med Struensee blev så en af hans samarbejdspartnere, grev Enevold Brandt, som var blevet anklaget for blandt andet at have slået kongen, også henrettet. Så ved den lejlighed blev altså de to blev henrettet. Indtil da havde Struensee altså siddet i denne celle, lænket til væggen. Han står der og ser ret livagtig ud, vil jeg tro, hvis vi sammenligner med billeder og forestiller os, at nogen nu kom ind, som havde oplevet ham. Der kom en præst, Balthasar Münter, til ham, og det fortælles jo, eller det er jo præstens beretning om det, at han gradvis omvendte sig altså væk fra sin materialistiske nydelsesfilosofi, især inspireret af den oplysningsfilosof, der hed Helvig Jys, som havde skrevet et værk, der hed De l'Esprit, og i virkeligheden blev en oprigtig kristen. Om det nu er ønsketænkning, eller om det rent faktisk gik sådan, det får nok stå hen. I Danmarks historien er Struensee jo blevet en omtvistet person. Der er dem, der ser på det, som jeg gør nu. Her en mand, der kommer ind, benytter lejligheden, da han nu har fået indflydelse på kongen, til at tage magten, sætter i og for sig en række ganske gode reformer i værk, men forhastet, uoverlagt, får ikke befolkningen med, gør sig upopulær ved sin måde at være på, og udsætter sig derfor, sådan som livets vilkår nogle gange er, for at blive styrtet af andre, der var nærmere til at tage magten, for kongeloven havde jo beskrevet, hvem der i givet fald skulle have magten, når kongen ikke kunne. Der var jo en arvefølge, og den havde han brudt. Det er livets vilkår, at når man spiller højt spil, så kan man også styrte dybt. Andre ser jo i ham, både i bøger og i film, den reformatoren, der kom udefra, der ruskede op i det søvnige Danmark, som i virkeligheden bliver en slags martyr. Det er nok en overdrivelse at se på ham på den måde. Han havde på mange måder selv forberedt sin egen skæbne. Han blev kun 35 år. Han fik sat meget i gang, og en konsekvens af, at meget blev sat i gang og for hurtigt blev så, at der kommer en reaktion, og det gjorde der efter Struensee, og vi skal faktisk helt frem til 1784, da Christian den 7. søn Frederik, den senere Frederik den 6., som kronprins, bliver den faktiske regent sammen med et nyt statsråd, før man igen kan begynde at sætte reformer i gang. En reform blev jo særligt omtalt, som Struensee satte i gang, og den kan vi godt se med en vis sympati på, nemlig at han i september gennemførte en fuldstændig trykkefrihed, hvilket betød, at der pludselig kunne publiceres skrifter, der begyndte at stille spørgsmålstegn ved, kritisere både sådan almindelige forhold, men også forhold, der havde med statens styre, med embedsmænd og andre at gøre. Og man begyndte også at kritisere Struensee selv, og så begyndte han også at begrænse det. Og netop den periode blev jo en særlig spændende periode. I den danske publicistiske historie, fordi det var faktisk den første periode, hvor man altså havde denne fuldstændige trykfrihed. Men vi skal nok ikke lade os narre af det til at tro, at det på den måde var en reformhelt, vi stod overfor. Han satte det i gang, som var værd at tale om, men altså meget handler jo også om måden, man gør det på. Og her havde han nok en
mindre heldig hånd, og derfor endte han, som man gjorde, i en barsk verden. Vi er jo stadig på kastellet, Niels, og i et hus, man ikke sådan normalt kommer i, jeg lige ved at sige heldigvis, der er iskoldt her, sådan en novemberdag, og det er det, I kalder for krudtårnet. Det er krudtårnet, ja. Og der er jo en historie bag det krudtårn, at på et tidspunkt havde det været brugt nemlig til andet end at opbevare krudt. Det er korrekt. Der skete det, at frihedsstraf, nu har vi jo talt dødsstraf, men frihedsstraffen er jo en relativt ny straf i forhold til dødsstraffen, altså i virkeligheden det første i løbet af 16, og især i løbet af 1700-årene, man begynder at indrette fængsler, og det største danske fængsel, det lå ude på Christianshavn, og det brændte i 1817, og så stod man med et problem, at man havde en gruppe fanger, som skulle anbringes et sted, og de kom så her. De kom her, ja. Og hvordan så forholdene ud for dem? Ja, her kan vi stå og kigge ind i en celle. Og hvis vi kigger op, så har der været endnu. Der var en i to etager herinde. En trappe op til anden etage. Og så var der de her celler. Det her er en rekonstruktion, vi ser. Men det var meget solide døre og vægge og alt muligt tykt, så det kunne komme ud. Det var udbrud og konger. Og hvis vi kigger ind her, så kan vi også se, at man sov i... I hængekøjen. Ikke fordi det skulle være mageligt, men det var det eneste, der var plads til. Når de kunne sove, så var det de her hængekøjer. Så om morgenen blev de jo buret, og så blev de lagt sammen, de her hængekøjer, ligesom på et skib. Og så kunne de ellers sidde og arbejde med at pille værk. Gammelt torvværk, som de kunne bruge på flåden til at kaltrofere. Så er der udført forskellige former for arbejde, men grundlæggende kom fangerne kun altså meget lidt ud. De kom meget lidt ud, ja. Varme og har ikke meget af rindende vand. Andet end meget lidt det, lys, nej. Er der heller ikke. Det er blevet kaldt for Danmarks værste fængsel. Ja. Og det indtryk kan man godt få, når man er her. Og bliver altså brugt fra 1817 til 1847, hvor man så begyndte, dels kunne man komme tilbage til Christianshavns fængsel, og dels blev der sat et mere moderne fængselsbyggeri i gang i Danmark. Fængsler, vi jo kender stadigvæk. Vestre fængsel, Brisløse fængsel og en række fængsler uden for København bliver opført i denne periode efter nye principper om, hvordan man skal behandle fanger. Men altså, kommer vi her på kastellet, så får vi altså et indtryk både af dødsstraffen og hvordan man kan vente på den, og på, hvordan en frihedsstraf kunne blive afsonet under virkelig ubehagelige former. Det må man kalde det. Meget ubehagelige. Bestemt. Tak for det.